Kære kolleger, der er rigtig mange måder at lave meat på. Den her video får fokus på, hvordan man gør det på den letteste måde, så man opnår at have den fulde styring i mødet. Man åbner en ny fane på plusset her. Så går man over i den her menu, der ligger herovre med prikkerne. Og så finder man kalenderen. Den kan ligge forskellige steder, så man kan lige trække den op, så den ligger nemt tilgængelig. Åbner kalenderen. Og så skal man lige beslutte et tidspunkt, hvor man skriver det ind. Det er ikke så vigtigt, hvor man sætter det, fordi at det ses ikke i børnenes kalender, det er ikke det, der er tanken. Nu forestiller vi, at det er i morgen kl. 8, det skal foregå. Og vi kunne skrive sådan her online dansk N3A fredag kl. 8. Det vi så skal gøre, det er, at vi skal aktivere linket, vi skal sende ud til børnene. Det gør vi her ved at sige tilføj Google Meet videomøde. Sådan der. Og så klikker vi lige en gang mere. Så kommer selve mødelinket hernede. Og det er det her link, vi skal bruge. Det kopierer jeg så ved at trække musen henover og markere det, og trykke Ctrl-C, og så trykker jeg gennem. Det smarte ved det her, det er, at jeg kan så rette den lidt til og sådan noget. Det smarte ved det, det er, at nu har jeg selv får jeg selv en notifikation på min mail eller hernede, om at jeg har det her møde, så jeg selv husker at holde mødet. Det næste, jeg så skal have, det er at sende det her link ud til eleverne, og det er lettest at gøre det over for Aula. Så jeg går over i Aula, der har jeg gjort en besked klar her. Og jeg mangler lige at vælge gruppen af børn. Det er N6A, og jeg vælger så bare børnene, 24 medlemmer. Så får de den alle sammen. Sådan der, klikker herud. Og så har jeg gjort en lille tekst klar. Og linket, det havde jeg kopieret før. Så jeg trykker lige Shift-Enter her, så den ikke laver dobbelt linjeafstand. Så går jeg ind her og klikker på den her, for at aktivere linket, skal man bruge den her linkindsætter. Og det gør ikke noget, børnene kan se det link. Vi går ikke ind og skriver noget ny tekst hernede i vis tekst. Vi lader den stå sådan her. Så kommer der muligvis en besked op nu. Præcis. Den siger, at den mangler en HTTP. Det siger man bare okay til. Sådan der. Så har man, for lige at være sikker på, at det virker, så klikker man lige på linket en gang. Og så har man mulighed for lige at tjekke det. Og den åbner så sådan her. Og så kan man se, at det virker jo det her link. Og jeg kan så deltage i mødet. Der er jo ikke nogen endnu, men det er bare for at vise, at det er klar og det virker. Og jeg kan nu sende den her besked ud. Og nu er det bare en test, så jeg vil ikke sende den ud nu. Men så ved vi, at eleverne kan deltage i mødet. Den ligger klar til dem. Det er klart den hurtigste måde at kommunikere med eleverne på, når de skal ind i et meet.